faktisk var bedre, end jeg troede det ville. Det var ret hurtigt kastet sammen, det her nye system, vi var ude for. Men trænerne gjorde et godt stykke arbejde med at virkelig fortælle os, hvad han vil have, og ikke gjort det alt for kompliceret, fordi han ved, vi kun er sammen i de her 10 der, så skal vi videre til vores klubber. Mm. Han har gjort et godt arbejde ved bare at keep them this simple, og ikke prøve at gøre for meget af dem, men for lidt tid. Så det, jeg synes, der var meget fedt.